Total velkommen her til min tirsdag regnebutik måske, eller simpelthen arbejde med de døde. Ja, men tilbage til business her. Vi skal lave vi taler for en kasse. Jo, water, den her kan udtale matematik. En kasse, og vi starter her med et liste mellem 2 punkter. Lad os sige, jeg har samtidig her. En lille stræde! Stræde! Jeg vil lige nogle svendespunkter her. Svendt. Og vi laver lige et udgangspunkt. Jeg taler bare lige ud til puler, og du ser det lidt af lige. Og så laver vi et punkt hernede. Vi laver dog! Så tager vi lige en lille så tager vi en linje der, og så ser vi lige masse. Det er da virkelig en fejl. Så kan vi trykke op og tilbage. Så tager vi derop. Og så tager vi det her ned. Så tager vi D til B. Bumkage. Hvad gør vi så? Ja, nu skal I og så tager vi den her med til at gøre det over. Og dem tager vi modsat hinanden. Så tager vi den her med til. Så tager vi nok til din forståelse. Og det er her tungt, og det er en tungt her, og så tager du den her op, og så tager du de her 2 punkter, så hvis det er en fejl, det er lige lavet en vildt, så kan du gå tilbage en gang. Og så gør du sådan, bum, så er den der. Så tager du her op, og så tager du din parallelle linje her, og laver her. En skidt der. Og det er lige meget med den er skæv, fordi det vil en firkant altid være. Og det er lige præcis ikke skæv. Så tager du her, fordi vi tager skæring mellem 2 objekter. Så den kan du så have med årsrød. Og et udgangspunkt her. Og så tager vi også det her. Så har du stort set på firkant her. Det er jo perfekt. Så tager du lige et udgangspunkt. Så tager du lige her en linje mellem 2 punkter. Og så fører den her mål af hinanden. Så tager du den her og fører over. Så får du et punkt her i midten. Og det tager du simpelthen også bare skæringspunkt mellem de 2 her. Og så ja, for svinding. Skæringspunkt her, om. Og så er det her, hvor vi... Okay, hvor er den skæv. Det er perfekt. Hvordan kan din vare 2 minutter? Min vare kun 1 minut og 9. Aflang. Firkant, nu er du lige kæft på det, så laver den her. Så nærmere du den burde bøde her. Jeg laver en smuk firkant. Kun og stop med udgangspunkt. Og det er med lyset, og det er... Ja, fedt. Nu kan jeg ikke få lov til at gøre det her lort. Nej, hvad laver den? Ja, det var alt her på Mathias regnebutik. Og jeg tager bare den her firkant. Så laver jeg 4 den med 4 og du laver sådan her på toppen, så du får en 4 der. Slut. Og der kan jeg bare fjerne det hele herude. Og fjerne de punkter herude, fordi det bliver godt nok lidt irriterende at se på. Det er derfor, det er lavet hele den der linje. Sin forskellige punkter til væk. Punkt. Det er noget kombineret. Goddag og velkommen til min tegneforretning. Nu vil jeg lave en lille fin tegning for jer. Nu skal I se her. Ja, det var ikke min sidste regnebutik.